2, 3. Ping, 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 ping. Blackstone køber hele København. Ping, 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 ping. Ud med fattig røv, der ikke er gavn. Ping, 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 ping. I København. Pensionister og studerende ved ingen savn. Ping, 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 ping. Blackstone køber hele København. Dårlig virker, de skifter navn. Til kaopyn. Pengene de ender stadigvæk i skattely. Mælers du. Så husland stiger til en million. Blackstone kan hele byen slå. Sætter lejen over maksimum. Og får en klækkelig sum. Lejer Blackstone dig et renoveret kælderrum. Bare du lægger høj og nyere i depositum. Og går ud på bagtrappen, når du skal lave bum-bum. Verdens bedste udlejer, det er og bliver Blackstone.